Jeg skal vise, hvordan man samler en estate 1-0. Den kommer i en kasse. Det første, man gør, det er, at man lige inspicerer, at kassen er i orden. Det ser fint ud. Og så skal vi pakke den ud, og så skal vi lige se, hvordan vi samler den. Der er en manual med, og så er der en regulator. Hvis man står alene med det, så kan man trække kassen ned på den der, og man kører den ud. Inden i grillen her, der er en kasse. Det er alt muligt tilbehør. Den pakker jeg lige ud og lægger, så vi kan... Vi har pakket kassen ud her. Jeg forklarer lige, hvad der var i kassen. Der er to kulbakker med sådan nogle nette. Så der er en drypbakke til at sætte ind under grillen. Så er der tre mellemstykker. Et Helsinki-håndtag. Tre tammer sidder hen over brænderne. Der er et håndtag med til grillristen. Og så er der slangen, to spændebånd og en adapter, en regulator og en manual. Så er vi klar til at putte tingene ind i grillen. Her, inden vi kan komme ned og lægge tingene på plads, så er grillristen den er sikret med sådan en vejr. Den skal man lige have. Det her, det skal man så heller ikke bruge mere. Så kan man flytte den her op. Det er måske smartest at tage den helt ud. Det første, jeg lægger i, det er de her tammer, som sidder hen over brænderen. Jeg løfter den her Helsinki. Og de er lavet med et hak, som man fører ind i huller bag i brændkammeret og frem. Så falder de ned i et hak. Sådan. Næste lag, det er vores mellemstykker. Og så skal vi have vores kulbakker. Det kommer jeg tilbage til, hvordan man kan placere det. Så skal vi have vores Helsinki-håndtag på. Det skrues bare på her. Det er ind til. Så kan vi tænke kulbakkerne ned. Så har vi den her. Det er sådan en drypbakke. Den sættes ind hernede under. Der hænger sådan to øjler. Den ligger i. Sådan der. Så det, der måtte drøbe ned gennem grillen, det havner i den. Det sidste, vi mangler her, det er at sætte grillristen tilbage i. Og så har man sådan et håndtag med. Det er, hvis man skal håndtere grillristen varm, så har man mulighed for at sætte den her i. Så det er ikke en, der sidder i permanent. Det er en tag, jeg lægger. Det næste, det er, at vi skal sætte gasslange på. Det var som sagt en gasslange. Hernede er en regulator. Der er en lille manual til regulator. Og så er der en adapter. Den kan se lidt forskellig ud. Når man skal tilslutte gas, det skal faktisk foregå med autoriseret personale. Men nu viser jeg, hvordan man gør. Slikker på den, så er den lettere at få ind over. Nu skal man huske spændebåndene. Dem kan man ikke få på bagefter. Tilsvarende på den her. Sådan. Så spænder vi de her spændebånd. At de er med en skruetrækker, så spænder jeg efter med en lille nøgle, så er jeg sikker på, at de er strammet ordentligt op.
slangetilslutningen på Estate 1.0, den sidder gemt væk herinde. Så man kan trække den her ikke særlig kønne slange. Ja, jeg skal lige fortælle. Det er... Nogle af dem er venstre gevind, nogle af dem er højre gevind. Hvis den har de her hakker, så er det venstre gevind. Den her adapter her, det er lavet af messing, så hvis man bruger alle sine kræfter, så kan man godt knække den. Så den skal spændes godt til, men man skal ikke overspænde. Når man skal sætte den her på gasflasken, så er der sådan en krave, man hiver op i. Det er jo et meget standard system. Så man hiver op i den krave, sætter den nedover og trykker den ned, nu den på. Herover, der er nogle af dem, de har sådan en vippeanordning på toppen, og nogle af dem, de har sådan en, man drejer her. Nu er der gas på. Hvis man vil tjekke, om ens gassamling er helt tæt, så kan man sprøjte noget sæbevand på. Og hvis det bobler, så skal man lige stramme den lidt mere. Nu er vi tæt for gassen, og det næste det er, at vi skal se, om det hele tænder, som det skal ned i grillen. Ja, for at vi kan tjekke tændingen, så har jeg taget kulbakker og mellemstykker ud igen. Lige når man har sluttet den til, så kan der være luft i systemet, så der kan godt gå lidt tid, men systemet her er, at man trykker ind, og så drejer man, så tænder gassen, og så når man kører over, så tænder brænderen. Nede i grillen her, der sidder der sådan to krydstænder, og det er nogle, de fungerer på den måde, at hvis der er gang i en brænder, og så den næste ikke lige tænder, så løber gassen på tværs og bliver tændt af den, der er tændt. Det er klart, det er kun naboerne, der bliver tændt, fordi gassen kan kun løbe over til naboen. Og nu prøver jeg at tænde dem alle sammen og se, om de gør, som de skal. Det hele virker fint. Og den sidste, den tænder også. Afhængig af, hvordan man skal gribe, så kan man stille bakkerne på forskellige vis. Hvis jeg bare vil have helt ens grillvarme op på resten, så gør jeg sådan her. Det er typisk hamburger og pølser. Hvis jeg skal lave en steg, så putter jeg dem her ud i side. Så kan jeg sætte en drypbakke ned i. Og den sidste mulighed, det er, at man stiller begge to ud i den ene side. Så har man området med meget varme og mindre varme. Og så med vores hæve-sinke og kulbakker, så kan man virkelig lave intensiv varme. Og så kan man lægge det over at hvile. Så det er placering af kulbakkerne. Det. Så nu er vi klar til at grille. Den Jensen grill er nu klar. Skal der monteres forskellige ekstraudstyr, så er det en af de andre film, vi har lavet. Til grillen, der er en manual, der kan man læse om grill og fejlfinding, og hvis det lugter gas, og en hel masse andre ting. Så god fornøjelse.